Brugte flasker, gamle aviser, affald og skrot. Kan man bygge huse af den slags? Det første, man tænker, når man hører, når man nu bygger vi et hus af skrald, det er jo sådan noget, hvad ved jeg, favelier eller Sovetus slumbebyggelse. Der kan godt komme nogle skræmmebilleder op. Upcycle House kaldes det første hus, der bliver bygget. Det har en ny tilgang til det at bygge nyt. Så er vi i Upcycle House. Upcycle, det er jo genbrug på den helt fine måde. I stedet for recycle, så bliver tingene mere værd. Det kan være affald, det kan være fejlproduktioner eller andet, som kan bringes ind og få et mere ædelt liv, kan man sige, end at ligge som en affaldsdynge et sted. Grundtanken her, det har været at se på de materialer, huset bliver bygget af. Kan man sænke CO2-niveauet, CO2-fodaftrykket, ved at bruge genbrugsmaterialer? Der har stået Mediterranean Shipping. Basis i Upcycle House er to store skibscontainere, som tidligere har været brugt til at transportere gods rundt i hele verden. Nu starter containernes nye liv på en gård ved Ringsted på Sjælland. Her bliver der målt op og skåret ud til døre og vinduer. På byggepladsen i Nyborg er der gjort klar til at modtage de to containere. Traditionelt plejer man at bygge et fundament i beton, men beton er en af de store CO2-syndere, så ved Upcycle House er der tænkt i nye løsninger. Det er så fundamentet. En skruepæl i stål. Der er selvfølgelig også CO2-udledning i stål, men en stor procentdel af den her pæl, hvis der er genbrugsstål, det fine ved stål er, at man kan meget nemt smelte det og bruge det igen. Og det rigtig smarte, det er jo, at de kan tages op igen, så hvis huset skal rives ned, så kan vi simpelthen bruge pælene igen et andet sted. Stålpælene er boret ned i jorden, og rundt om er der skabt et isolerende fundament, også af genbrugsmaterialer. Noget så eksotisk som en gammel skøjtebane af nylon. Det har vi været heldige at få fat i, og det er jo sådan noget, hvor genbrug er sådan lidt tilfældigt nogle gange. Den skærmer det her materiale. Ganske almindelig flamingo. Der er masser af det, som bare bliver smidt væk eller brændt. Men når det bliver makuleret, så bliver det sådan noget som det her. Det isolerer jo lige så godt som de store blokke. Det er fuldstændig lige så godt. Det er så godt. Det er rigtig godt. En centimeter heroppe. Ja. Oh, yes. Ja. Jeg synes, det fascinerende ved hele upcycle-ideen, det er jo virkelig, at der er to meget vigtige komponenter i det. Den ene, det er, som det her projekt har handlet om, nemlig at vi sparer CO2. Men den anden er jo også, at der er jo hele den her ressourcefortælling i det. Altså man skal jo forestille sig, at vi har en jordklode, der er en jordkappe. Vi har hentet alle mulige stoffer op af den, og så har vi brugt det. Men i og med, at vi er ret skødesløse med tingene, når de er færdige med at fungere for os, jamen, så ligger der bjerge af affald rundt omkring, som i virkeligheden indeholder alle de her gode stoffer. Og der kan man sige, at hvis vi bliver bedre til at udvinde stofferne igen af vores affaldsbjerge, jamen så kan vi lave nye produkter, uden at vi skal hente jomfrumaterialer op. Som isoleringsmateriale, der bruger vi papirul, lavet af danske aviser, og det er blandt andet sprøjt ud i gulvet her, og sidder i vores ydervægge, så vi får pakket vores container ind. Upcycle House er beklædt med plader, som er lavet af aluminium. Aluminium er et sjovt materiale. Det er meget, meget, meget dyrt energimæssigt at bryde første gang. Men når det er brudt, så er det jo et af de materialer med meget, meget lavt smeltepunkt, som er relativt enkelt at smelte om, hvis bare vi sørger for at gemme vores sodavandsdåser og så videre. Ikke? Og det hele taget har vi ikke brugt de her tunge CO2-materialer som beton, mineraluld og tegl. Men så kommer vi til at mangle noget termisk masse, noget som kan holde huset varmt. Så vi har lavet den her vandvæg. Væggen består faktisk af en hel masse af dem her. En dunk lavet af genbrugsplast, 1,2 tons vand, som skal give det her masse, som solen skal varme op. Så når man nu kommer med maleriet, så skal man lige være sikker på, om det er den her væg, den skal sidde på. Alt i huset er valgt med bæredygtigt genbrug for øje.
køkkengulvet er lavet af champagnepropper. Vores køkken, det er virkelig et brugt køkken, som kom med egefiner. Det har fået en gang hvid sprøjtemaling. Loftslampen i stuen er lavet af bølgepap. Herovre der har vi en lampe, som oprindeligt er hængt på gaderne i København. Københavns belysningsvæsen. Og nu er den blevet lavet til en fin indendørslampe. Så er vi ude i væksthuset. Herude der kan vi tillade os at have nogle gamle vinduer, som kommer i det her tilfælde fra en skole i Albertslund. En af de spændende ting, som man også får, når man arbejder med genbrugsmaterialer, det er jo, at man får et hus med en født patina, en historie, en charme og en fortælling. Fordi altså, de her mursten, de kommer alle mulige steder fra i Danmark og har sit slidmærke og sine ting og sager med. Og det vil sige, at man flytter ind i et hus, som allerede har den her hjemlige fornemmelse af varme og historiefortælling. Upcycle House har vist sig at indfri alle forventninger til minimering af CO2-forbruget i byggefasen. Ved at undlade CO2-tunge materialer som beton, tegl og mineraluld, er der reduceret med 40%, og ved at genbruge i stedet for at nyproducere, er der sparet yderligere 46%. Det lykkedes os at reducere CO2-fodaftrykket med hele 86%. Det er jo super interessant, at det kan lade sig gøre.